Hej og velkommen til min sidste video. Der regnede jeg faktisk med, at det var den sidste video, hvor man ikke kunne bygge. Men de har fjernet det normale game mode, og så de lavet det præcis det samme. Også for det hedder Zero Build, som man kan stadig ikke bygge. Men det betyder selvfølgelig, at man kan bygge i de normale game mode, når de kommer tilbage, fordi de netop har erstattet det med det her. Men hvornår de så gør det, det ved jeg ikke. Man kan bygge arena stadigvæk. Det er blevet reset, og det overvejer at spille, men der er ikke tanks. Og der er kommet sådan en ny RPG-lignende ting, som logger on på vehicles, og så skader den en del. Jeg har ikke lige prøvet med nu, jeg har bare lige set sådan på nettet omkring den. Så skulle den skade en del på tanks, så det skulle faktisk være ret godt counter til tanks, som faktisk er lidt OP. Som sagt, de er færdende med arena, hvilket jeg kunne godt tænke mig at se i sådan en competitive season, af folk, der brokker sig over en tank, eller kunne et eller andet. Jeg kan nok godt forstå, at de ikke er med. De er lidt strong. Men det er godt, at de stadig er de normale, og der kommer nogle counter til dem, fordi de er sjovt nok at med, men de er også strong. Så det er fint nok, der er noget at man gør ved det. Det er game mode et eller andet sted, på en eller anden måde. Altså, det er ikke... Ja. Jeg er ikke en af dem, der er sådan helt, åh, det er det bedste, nogen som sker til Fortnite, men jeg er heller ikke den, der har den, at det er bare det værste. Det er faktisk det okay. Jeg gad godt, man kunne have begge game mode, så man kunne skifte lidt mellem dem. Men jeg tror da, det kommer tilbage, kan forestille mig. Men ja, lad os komme i gang. Hvor tror du, der er sådan en granatlauncher? En pony? Og jo, det hele. Tror du, det er sådan, der spawner meget, eller hvad? Det går, ja. Det. Okay. Er de i arena? Nej. Okay. Det bliver heller ikke cool, hvis jeg ikke har tanks på en eller anden måde. De står ikke på virkel. Det er selvfølgelig rigtigt. Nej, blå også! Jeg tror, den var lilla eller guld eller sådan noget. Ja. Nice. Nå, hvordan gør jeg så? Logging on charge. Okay. Ja, yeah, og så lander den bare ned på dem, eller hvad? 600 damage, og jeg ramte ham der en del også, der sad inde. Ved du hvad, det kan faktisk noget. Så kommer han der. Vent den lige ovenpå os igen. Ja, lidt. Ja. Der kommer han. Okay, der kommer han ned på. 600 damage, ja. Nice. Det er faktisk ret godt, for man behøver ikke være nede hernede dem overhovedet. Og bare stå for afstanden. Det gør den faktisk. Og i sådan... Den rammer faktisk der, hvor man sigter. Okay, det er meget nice. Det er stadig ingenting. Nå, den ikke. Super. Er du sådan helt stille lidt? Yep, det er kanon. Nice. Det er tilbage for kanon. Cracket. Det var mærkeligt. Oh. Nice. Ja, det er en mærkelig bug. Jeg prøver lige. Der er nogen... Hvor meget sidelands er den? Det er sådan... Det er en god... 45 grader i hvert fald. Ja, okay. Jeg kan godt se, at det kan måske godt være lidt... Du kan godt bare dreje hovedet nok. Det hjælper. Men jeg kan sgu dreje min skærm. Det er smart. Det kan du også. Sådan der. Det er faktisk smart. Det ramte ikke. Åh, hej. Det er dig, mate. Han gik ind i tanken, som var lige... Prøv, han er ikke, han ikke. Jeg er 100 på. Så. Kan vi lige gøre en nak ham. Hvor havde han en lille? Nej, det havde han ikke. Okay. Helt gammel. Cracket. Ind i typet. Ej, jeg kan ikke op. Cracket. Knokket. Nice. Han er cracked. Nice. Det er nok ikke AI's tre. Jeg tog mig. Jo, man ikke, den godt lige kan sådan... Nej. Altså, hvis du skyder under den, så rammer du vel op. Eller hvad? Ja. Jo, 100 den ene. Vi skal bare skyde på hver vores side. Ja, jeg skal lige blive der. Okay. Ja, stop. 100. Okay. Destroyed. Okay. Det er faktisk, jeg tror også, det kan gå, at folk sidder på luftskib, måske, hvis man kan få en vinkel. Det er faktisk nice. Nej, så er det toren. De kommer. Nej. Jeg ramte skuddet med min. Jeg ramte den. Tror jeg. Fuck, det er mærkeligt det. Fucking airstrike. Cracket igen. Trust. Så det rammer den træet.
tracket 30. Og godt, jeg rammer altså. Nice. Kan jeg lige få et snipe fra ham? Ah, han rykker den skønne vej. 120, 30. Nu er jeg ikke med den her. Og predict ham. Predict ham, han løber her. Nå. Ja, ja, præcis. Oh, jeg tror, det er sådan. Ah, det går nok. Okay, den er anderledes, vil jeg sige. Ja, det er den faktisk. Når man ikke kan bygge, og folk kan sidde højt op, at man har mulighed for at skyde på dem. Det er meget nice. Ham der manden der. Åh, fuck. Ja. Men jeg har en i guld. Hvad skader den? Den skader 111. Ja, okay. Nå, lige der vil grine, der er mig, der er døde til ham. Ja, men så går det ikke, du. Det er fordi, jeg kommer og hjælper dig, og jeg var alene. Og ja, det gør jeg nok, fordi jeg tager en hovedbrød, det er det. Nemt. Åh, hvad er ved dig? Hvad er det, der sker her? Ja, det er det ikke lige så meget, sker der. Hvad er det, der sker? Han er out. Nu. Han har en autoshotgun. Det er... Selvfølgelig Skralds har en autoshotgun. Når jeg kan skyde to gange, når han har skudt hele magasin. Så kan I se, show me thumbnail så, til hans stream. Nej. What? Den her, der gjorde mig rigtig umage med. Hvad er det, jeg ser på? Den er verdens flotteste thumbnail, vil jeg sige. Nej. Hvad mener du? Hvem er den pink, det? Det er Pimse. Nej. Hvad er manden på den? Ja, han snakker på den med. Han var ikke med, da jeg spillede, men... Showman lavede sådan basic thumbnail, så lavede jeg det der billede af Showman som Pikachu. Og så sagde han, hvis jeg laver en med mig og en med Bimser også, så vil han skifte thumbnail. Så måtte jeg jo gøre det. Og det er de. Åh, vildt hoppet. Air strike! Man kan godt bare sådan... Åh, 100. Nice. Prøv din buddy. Han sender klogen. Han minder mig om mig. Det gør han faktisk. Hvad er sådan lige, buddy? Jeg tror, han var der over, man, ikke? Det ved jeg ikke. Okay, er du sød og stop med de fucking klogene? Nu har han spammet dem sådan cirka 200 gange. Correct. 30. Hej, jeg dog. Det er der, han er først. Han går bare efter finish. Det er sådan en sted for. Det er sådan en sted for. Han skal reload. Ja, det er en close. Crack ham. Ja, det er ham. Og to. Og to. Ja, det er selvfølgelig lidt uheldigt at lave to. Jeg synes godt, de kunne ændre det sådan, at man... Måske bare lige havde 100 meds. Bare lige sådan, at det selvfølgelig... Altså... Det der ground game, der var engang. Jeg behøver ikke buildfire, men bare at man lige kan sætte den væg engang med dem, det er så rart. Det er sådan noget sjovt, de kunne tilføje. De kunne tilføje porterforts. Det ville være fedt i game, hvor man ikke kunne bygge. Så, ja. Så hvis man lige pludselig bliver, altså, så kan man bare kaste den over sig, og så kommer lidt væk. Shield bubbles. Ja, det ville også være nice. Jeg prøver lige noget. Det er gået rigtig galt, det her. Og så jeg kunne bare... Åh, kunne jeg ikke. Hvor er den henne? Derovre! Nej! Hvad du laver? Jeg har ramt teltet. Han hoppede med. Hvad du ikke? Men... Nej. Hvad godt? Øj, hvor? Ja, men jeg kunne ikke se, hvor jeg kastede telt, og så var han, så gik jeg sgu lidt panik og prøvede. Hvad kan... Jeg tager ikke rundt, når vi på teltet. Nej, jeg du griber dig i det. Okay. Ja. Jeg kan også bare tage den zipline, der var også bare op noget. Var der en zipline lige ved siden af mig? Ja, ja. Åh. Oh. Så det er også sådan... Det... Udover zipline. Åh, det er også en god. Så når den her ramte, så han ikke tog for... Ja, ja. Det var... Ja. Den så jeg ikke. Jeg havde bare min plan i hovedet, så jeg så ikke andet. Ej, du heldig, så vil jeg sige. Wait, den virker den ikke mere? Er det ikke meningen, for det sådan... Åh, oh, det... nu virker den. Okay, den virker ikke lige før. Super. Ja, det var måske ikke lige det smarteste ting, jeg kunne gøre.
Det vil jeg da godt indrømme. Jeg skal selvfølgelig op. Ellers så rammer jeg bare med loftet her, og så rammer mig selv. Det er jo heldigt. Jeg så går jo en ud. En et nu. Nej, jeg gør det ikke. Okay. Det var mine den. Jeg kommer op. God shockwave alligevel, vil jeg sige. Nå, det kunne være, han dør der også der. Nej, det gør det ikke. Jeg kan ikke ramme. Jeg gør godt, at den rocket, at den også skadede ham ind i tanken, bare lidt. Fair nok, den ikke skader 100, ligesom ham, der sidder oppe, for eksempel. Men han kan godt lige skade bare en lille smule. Masser af liv, faktisk. Han er udkommet med. Han er cracked. Nice. Jeg vil sige, det var ikke worth sådan rigtig. Ja. Det er lige en. Jeg vil gerne. Han er low ham der. Ja, han vil gerne i den, selvfølgelig. Og... Åh, du. Ej! Hot party! Jeg er frisk, den vektor. Ja. Han har fuck. Åh, nej. Jo, han er ude. Han er fuck. Det ved jeg ikke. Nej, nu kører han. Ved du hvad, det er Thailand. Åh, oh, ja, jeg lukker ikke på den. Det var heldigt. Wait, han er hop. Jo. Oh. Han løb ned i det. Åh, oh, så på mig. Det kører. Nej, nice. Nej. Jeg kan ikke skyde. Hvorfor er han oppe på bakken? Hvordan kommer han derop? Jeg har fundet vores venner før. Ah! Okay, men vi har fanget i den der ting, han har. Vi er cool. Det tror man, han har styr... Har mig. Så hvis du bare skyder lidt på ham, så gør han ikke... Gør det godt, han sagde noget. Men hvor tænk? Men... Er der spawnet en tank herinde nu? Jep, gør det nogle gange. Jeg tror ikke, den er 100% spawn rain. Den er her ikke. Nå! Altså, jeg kan... Jeg kan også se. Ah. Oh. Men jeg kan løbe igennem. Det kan jeg også. Jeg kan tælle dig, at der er 90% fuel på. Ja, det er bare lækkert, om det er stadig en ting. Yep. Godt spil, Fortnite. Yep. Godt, jeg har rigtig godt ting, der er gået her. Hvad var det, jeg døde til? Hvad var det, jeg døde til? Det var en kompetism, ikke? Jeg skal have en kompetism. Fuck, det kunne ellers være fedt, lige at skubte ud over. Ja, det er ligesom, jeg har godt set fra første hop. Men Tør jeg igen? Ja, du tør godt, kom. Ikke mere, ikke mere, ikke mere. Han er pænt lov, han er nok. Men det er mere end en, det er mere end en, ja. Det er to andre. Hvad? Jeg har aldrig fyldt mig for fanden. Ej, fuck. Se, det er lidt... Ja, det ved jeg ikke. Hvor fanden kom de fra? Dem hørte jeg slet ikke. Hvordan rammer du mig gennem døren? Dommer, altså... Jeg lukker døren ud på det. Nej, jeg kom ud. Men hvad? Ja? Du kan ikke sikre mere noget end det. Du rammer den her 6 måneder. Bum. Nå. No. Holy shit. What the fuck? Det er nørdere, end han vidste. Når han ikke engang spiller spil. Ja, det er det faktisk lidt. Nice. Oh. Jeg har også to flash. Fuck. Få dem ind. Hvor mange shotgun skud? 2. Ah, nice. Solo Rorte. Yep. Har der flere? Der er flere. Jeg har fuld. Kom ind. What the fuck? Jeg kan ikke samle op. Ja, der er da lidt laser på, vil jeg sige.
vil lige reload her. Ja, han tager bare væk. Nej, gør han ikke. Oh. Nice. Det var svært. Masser af liv. Det er som om, at jeg havde lidt skuffet den her game. Tildet, det er lidt lov og vark nogle gange. Selvfølgelig. Lad nu være. Jeg var på en der. Kom om. Jeg skal med kælderen. Ja. Jeg vil ikke også sådan. Jeg lander lidt ud i vand her. Jeg forstår ikke, hvorfor de ikke ryger længere væk, når jeg shockwave dem. Det giver ingen mening. Jeg forstår heller ikke. Det er også talt til, at de har den der ekstra fængsel, så folk bare kan løbe op tingene. Jamen, de kommer... Oh, fuck. Altså, I skal videre, mates! Go. Fortjent. Ej. Cracker. 30 ud. Der er mig alt her, bare først. Go. Fortjent. Det er værd med at sidde oppe på de dumme waylords. Ja, det er faktisk værd at sidde i tanks nogle gange. Hvis man bare sidder og wanker der. Og den... Følger den bare, jeg kan godt lide det. Så jeg rammer den ikke, det der. Det gjorde den. Nej. Det skal være på sådan 100% for den. Det var den også. Jeg tror, det var et træ. Ja, den rammer et træ. Fucking ja. Jeg har fundet cover. Gift det smart, der. Ja, men jeg kan ikke finde noget cover. Jeg skal bruge hjælp på den. Crack. Crack er 30. Knocked. Nice. Det er fandme 200 IQ cover, det her. Jeg sidder lige i busken, jeg kan. Ja. Jeg sidder på et bag et adderop. Jamen, han skal ikke lov til at blæse op. Det har han aldrig gjort. Nej, først så. Okay, den er der, så er det ikke så 200 IQ, faktisk. Nej, det er den anden er herovre, så. Ja, ham den sidste er nede på bakken her. Han kommer op nu. Få det væk. Nu. Ja. Kom op igen. Holy shit, du sidder ikke tæt på igen. Jeg tror, jeg er nede på 10 HP 5 gange i det game her. Ja. Fucking hell. Er det lidt. Okay, så hvis de gemmer sig under træer, så kan de faktisk... Ja, undgå at blive ramt. Thanks du. Hvad er nok?